Hey, hvad så YouTube? Velkommen til en onsdag, den 24. 8. Velkommen til. I dag skal vi lige lave en hurtig kort videoinfo til alle jer, der er interesseret i fodbold og sådan noget pis. Pis, har, som vi skal snakke om i dag. Pis, ej. Pis 17 er kommet ud, og jeg er i gang med at downloade det. Der. Pis 2017 er kommet ud. Og yes, det vil jeg lige snakke om. Jeg er gang med at downloade det. Hvad I gør, som I nok ved, I skal jo bare... 2 sekunder. Nå, hvad jeg gerne vil vise jer, det er, hvor easy det nu er. Nu kan I se, nu er det downloadet hos mig. Men I går selvfølgelig bare ind på PlayStation Store. Det er selvfølgelig PlayStation 4, vi er på. Hvis I ikke havde regnet den ud. Men det vidste I jo nok godt, fordi jeg spiller på PlayStation 4. Nå. I går ned under spil. Så går I ned under demoer. Så ligger den der. Puff, lige der. Selvfølgelig, så trykker I bare på lortet. Og så selvfølgelig står der download. Der. Og så downloader I den. Den tager cirka 20 minutter fra download demoen. Så er det bare fyr op. Og nu prøver jeg. Jeg vil også lige fortælle noget info. Her på fredag, der sker der noget sjovt. På fredag kommer en af mine venner, og så skal vi spille. Jeg spiller ikke i dag, jeg spiller ikke i morgen. Først på fredag begynder. Nu tager vi bare lige et kig på, hvordan det ser ud for jeres skyld. YouTube. Men så på fredag skal jeg spille det med mine venner. Og taberen for en balje vand ud over sig, så det skal I se med på fredag. Husk at se med på fredag. Det bliver fucking grineren. Og så kommer der også, jeg har planlagt det. I dag skulle jeg lave den her video, hvor jeg lige fortæller jer, det er udkommet. Så på fredag kommer der så gameplay. For mig første gang med det her spil. Jeg spiller det ikke. Jeg spiller det ikke i dag, jeg spiller det ikke i morgen. Jeg spiller det først fredag. Så det bliver nyt for os begge to. Og så søndag, så kommer der en vlog fra fredagen, fordi vi skal nok også ud og fange Pokémon'er. Men hvis nu jeg prøver at trykke kryds her, hvad fuck sker der så? Okay. Så kan man selvfølgelig vælge, hvad hedder det, sprog. Vi tager bare engelsk. Så står der noget her, okay. Hvad står der? Det er... Så det er baseret fra, primært fra maj 2016 dataer. Okay, så det er ikke det helt nye, men det er da nyere end hvad hedder det, FIFA 16 og PES 16. Og så, hvad kan vi så her? Så kan man vælge team, og man kan også vælge, okay, så du vælger bare, men hvad fanden? Okay, der er 32 dataer, okay, så kan man vælge det på, det står selvfølgelig nede i bunden, det er på R2 og L2. Alright. Okay, der er Atletico Madrid, Arsenal, Barca, Boca Juniors, og River Plate, og hvad fanden er det, hun holdt der? Flamingo, og Germany og Frankrig. Hvad hvis man går ind under? Barcelona, og så tager vi for eksempel Atletico herover. Okay, så er der kickoff, gameplan, så er der settingsene, så er der stadion og strip. Hvad er det? Åh, okay, så vælger vi, okay, så kan man vælge yes, okay. Stadium, Camp Nou, og okay. Og nat, og random, og... Okay, fed nok. Så er der kickoff, så er der gameplan. Sure. Hvad er den? Okay. Okay, så det er den avancerede. Okay, så er der noget. Alright, sjovt. Player settings. Hvad kan man her? Nå, det ved jeg ikke en skid om. Jeg ved ikke en skid om det her pis. Men jeg spiller... Okay, så 7 minutter. LOL. Man kan ændre, hvad hedder det, substitutions.
og sådan noget griner. I får selvfølgelig et lidt bedre her på fredag, der får I et bedre indblik, fordi så spiller vi også grafik og sådan noget. Men det er pis. Det er pis. Det er pis. Så ja, husk at se med på fredag, hvor der kommer gameplay og sjov og blade og Pokémon Go. Eller vloggen fra fredagen plus Pokémon kommer søndagen, så der skal I også se med på søndag. Ellers så må I bare have det fucking godt. Alle sammen, I kan gå ind og downloade PES 2016. Det er til PlayStation 4 og Xbox One. Og jeg tror sgu også, jeg ved ikke om det er, det er sikkert også til PlayStation 3 og Xbox 360. Så alle sammen, gå ind og download det, hvis I ikke har gjort det. I må have det godt til, vi ses igen. Like, subscribe. Vi ses på fredag, vi ses på søndag, vi ses meget. Vi ses alle dage i fremtiden her på kanalen. Husk at bare have en god dag. Det er sommer, det er fedt. Tak for at I så med. Vi ses. Peace out. Hallo, hallo.